Så vi kommer ned i Extreme Couture, hvor Mikkel får en private lesson af K1-legenden Ray Sifo. Han tilbød Mikkel at give ham en lektion gratis, så Mikkel han lige kunne få rettet nogle basis ting til. Og det var super fedt. Jeg kører selv lidt drills med Martin Kampmann, som står derinde. Det er buret og venter på mig. Og der er resten af MMA-pro-holdet hernede i Extreme Couture. I want you to come back.